hedder dyrlæge Maralda, og i dag har jeg taget min kat Alaska med, og jeg vil vise, hvordan man kan give piller derhjemme. Så for eksempel, hvis dyrlægen har udskrevet en ormekur eller noget andet. Og man får sådan et par piller med. Så kan man ligesom tage pillen sådan her. Man kan tage med den anden hånd kattens hoved, vippe hovedet lidt opad. Med den hånd, som man holder pillen, kan man have ved hjørnetænderne åbne munden på katten. Læg pillen langt ned i kattens mund på tungen. Luk munden. Lige rør den her under halsen og sørg for, at den synker. Og så har den fået pillen. Hvis man har en kat, der ikke er glad for det, så har vi her på klinikken de her pilleassist, som man kan bruge. De ser sådan her ud, som en lille godbid. Der kan man putte pillen i her, lukke sammen, og så give det til sin kat som en godbid.